Du lytter til Containerkoden. Kan du lide, hvad du hører, kan du støtte på MobilePay 33 72 AV. Thomas, jeg kan ikke snakke lige nu. Helvede, er du henne? Det er lige meget. Jeg kan ikke snakke lige nu. Nej, du skal ikke skride på den måde, mand. Jeg ved godt, er du taget på Skyby? Ja, jeg bliver lukket ind lige om lidt. Nu gør vi det her sammen. Det er pisse farligt. Du skal ikke begive dig ud i det der sted. Thomas, jeg skal ikke have dig siddende derinde, mens jeg snakker med Gitte, og det lugter af øl. Nu går jeg ind, og så snakker jeg med hende. Hold op, mand. Nu må du kraftedeme stoppe. Jeg er lige gået ind i det her sammen. Du skal ikke begive dig ud af det der sted. Jeg er på vej nu. Du skal ikke komme ind. Jeg sidder i en taxa. Det kan du godt glemme alt. Du skal ikke komme ind. Du skal ikke komme ind. Jeg Du er kommer på ud. vej. Vi ses. Nej, farvel. Hej. Blev du forskrækket? Ja, nej. Det var ikke klokken. Er den ikke? Den er til Tidlig morgen. Ja. Gitte, Ja. du er nødt til at hjælpe mig. Ham manden, som var på dit kontor, dengang jeg interviewede dig. Ja. Ved du, hvor han er? Hvorfor vil du gerne vide det? Jeg tror, at han og en anden, måske en, han arbejder sammen med, eller et eller andet. Siden jeg har været oppe ved dig, Ja. der har de troet mig flere gange, og de har min nabo. Ved du, hvor Må jeg lige få noget vand? Du skal se at komme væk, Maria. Du skal passe på dig selv. Han er farlig. Du må love mig, at det her ikke står i avisen i morgen. det gør det ikke. Jeg skal bare vide, hvor han er. Han hedder Kasper Larsen. For mange år siden, da jeg var 15 år, blev jeg meget forelsket i en estisk mand, som hed Alvar. Og det kom der en graviditet ud af. Og når man har en far, som hedder Karl V. Berg, så kan man ikke få lov til det. Så han sendte sin datter på tur til Schweiz, hvor jeg kunne være gravid og blive stor alene. og så fødte jeg en lille dreng. Og jeg har ikke set ham siden. Men for nogle måneder siden, snart halvt år siden, tror jeg, 6-7 måneder, dukker Kasper op meget pludseligt og konfronterer mig med, at jeg er hans mor, og begyndte at afpresse mig for penge og for koder til container.
Og jeg sagde fra til sidst og sagde, at det var den sidste gang. Han ville have 2 goder. Men det blev for meget. Nede på kajen begyndte han også at tro med, at ville opsøge mine andre børn. Det var grænsen. Var det ham, der slog dig? Det var ham, der slog det første slag. Og hvem slog de næste? Det var ham, der talte engelsk. Hvad med din far? Kunne han vide, hvor de er henne nu? Ved han noget om det her? Min far ved intet om det her. Hvordan får du fat på Kasper, når du skal have fat i ham? Han har givet mig en mobiltelefon. Hvor er den henne? Jeg troede aldrig, jeg skulle være bange for noget som helst, og som bange for sin egen søn. Hvor er den telefon, hvor du får fat på Kasper? Det hele er i min taske. Prøv lige at kigge ind i skabet. Er det den her? Ja, det er den. Det er den. Og hvad er koden? Det er mit fingeraftryk. Og nummeret. Find nummeret. Sådan. Maria, jeg er ked af, at du er vivlet ind i alt det her. Ja. Hvor er nummeret? Det giver jeg til politiet, det her nummer. Skynd dig at gå. Skynd dig at gå, Maria. God bedring. Tak. Thomas Højer. Thomas, tag lige telefonen. Det er Maria. Du fatter ikke, hvad vi har. Jeg ved, hvad han hedder. Kasper Larsen hedder han. Og jeg har det telefonnummer, som hun plejer at få fat i ham på. Kan du ikke møde mig hen ved den indgang, som går ind til skadestuen? Den var ikke... Shit. Ja, det må du undskylde. Undskyld, at jeg tog afsted på at høre. Men når du hører, hvad jeg har. Glem det, det er lige meget. Prøv at høre. Det er sindssygt, hvad vi har. For det første, så hedder han Kasper Larsen. Ja. Lille søn hedder Kasper Larsen. Og jeg har telefonnummer, som de plejer at bruge til at få fat på ham på. Okay. Og det skal være direkte til Body. Så det har du fået at give den? Det har jeg fået at give. Jeg har det hele på bånd, og vi må ikke bruge det, men det skal vi nok finde ud af. Og vi havde fuldstændig ret. Altså, det er en søn. Det er faktisk blevet sendt. Det er fuldstændig vanvittigt, hun blev sendt afsted, fordi ingen måtte vide det, alt det der. Det er godt arbejde. Sygt. Prøv, jeg kommer også, fordi jeg har lige talt med Body. Okay. Har de fundet heldigt? Nej, eller det ved jeg faktisk ikke noget om, og det beklager jeg ikke at spørge dig om, fordi det egentlig handlede om grund til, at det er fordi, de vil gerne have, at du går med til den aktion inde på stationen på Banegården. De vil bruge dig som en slags lokkedue. Ja, så jeg skal stå der, eller hvad? Ja, du skal stå der, så tager de ham ned bagefter. Okay. Jamen, ikke okay. Hvad fanden siger du? Maria, det er pisse farligt. Hvis de er der, Thomas, helt ellers... Nu. Jamen, det er sgu ikke os, der skal udføre politiets arbejde. Nej, men hvis det er det, der skal til på at høre, så kan vi få det her... Jeg kan tage det op. Vil du tage det op alene? Nej, det kan jeg jo ikke, for det er jo dig, han skal mødes med. Nej, men jeg siger vi kan bare, heller ikke blive ved med at bare lade være med at svare, og så håbe på det bedste. Lad os nu få det overstået. Nej, er du klar over, hvor farligt det er, mand? Thomas, jeg kan ikke det her ret Nej, mere. det er der sgu da ikke nogen af os, der kan. Men prøv at høre, du er journalist, du er jo ikke indsatsstyrke. Det her, det er ikke en actionfilm. Nej, det er mit liv. Jeg vil gerne have det tilbage, Thomas. Hvis det her det kan afslutte det, så er jeg med på det. Det er de der ikke, eller hvad? Kommer de til at være der? Ja, selvfølgelig kommer de til at være Fint, der. så gør vi det. Så ring til ham. Sig, vi gør det. Jeg gør det. Sig det. Ring til ham. Og det er du sikker på? Ja, og så kan du give ham det her nummer på Kasper. Og hvad hedder han? Kasper hvad? Kasper Larsen. Kasper Larsen. Lad mig se Ja. nu. Okay, jeg ringer til ham. Er du sikker? Jeg er fuldstændig sikker. Kom så. Okay. Kom nu. Godt, lad os komme i gang her. Maria, det der kommer til at ske. Ind i Banegården, der er vi 02 og 08 på gulvet. Op på balkonen har vi 06. Du skal være 100% sikker. Det her, det er ikke dit job. Du får lige den her øresnegl i, og den her mikrofon, du skal sidde i noget for. Kan I garantere, at han ikke har våben? Nå, Thomas, jeg kan ikke garantere, at der ikke er våben. Jeg kan garantere, at han ikke når at bruge det. Er du sikker? Vi har 2 civile vogne holdende på Jægergårdsgade. Vi har 2 holdende på bagsiden. Hvad med parkeringskælder? Han bliver lukket. Maria? Ja, du siger alt, hvad jeg skal. Når jeg får kortet op, så gør jeg det, du siger. 100% sikker. Og så snart der er kontakt, så trækker du dig. Det er vel Maria sikkert, at du Men kan I høre, hvad jeg siger? Vi kan høre, hvad han siger.
Ja, jeg Er er længe sikker. forstået med opgaven? Ja. Godt, glimrende. Lad os komme i gang. Maria, er du på plads? Ja. 02. 02 klar. 08. 08 klar. Maria, nu skal jeg bede dig om at gå hen mod bagageboksen. Træk vejret, Maria. Vi er med dig hele vejen rundt. 02. Ops. Muligt mål. Sort kasket, blå bukser. Passerer 7-Eleven med retning mod Maria. Afvent. Så er der kontakt. Go, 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 go! Hun er nede. Det er godt arbejde. Maria, er du okay? Ja. Godt. Kør 07 melder, at naboen han har fundet en god behold. Hvad? Heldig har fundet en god behold. Det er godt. Godt, Maria. Godt. Godt arbejde. Maria, jeg vil bede dig gå til mandskabsvognen udenfor, så runder vi lige af. Er du sikker på, at du ikke skal hænge med? Aha. Nå, prøv lige at fortælle det igen. Du kommer gående? Eller du står der? Jeg står dernede. Ja. Og så går jeg bliver beordret over til bagageboksen. Eller beordret, men... Og nærmest lige da jeg kommer derover. Jamen, beordrer, hvem er det? Er Buddy. Fordi der har de bedst mulighed for at overskue situationer. Ja, det er ligesom inde i sådan en lille indhak. Eller sådan. Ja. Og lige da jeg kommer derover, så kan jeg bare høre, hallo Maria. Så er han bare lige bag ved mig. Og så begynder han jo at trække mig væk, men altså, der kommer de jo med det samme. Han når at røre ved dig. Ja, og så... Tager han dig på skulderen? Fuck, man. Men de har jo sagt til mig, at jeg skal bare væk, så jeg løber jo med det samme. Altså, så får de ham jo ned og ligge og sådan noget. Altså, det var totalt... Hvor er du sindssyg, mand. Det er sgu ret vildt, faktisk. Og så lige efter... Så, Ret vildt, nej. Ja, men... Du skal nok være klar over, at der kommer en reaktion her en af dagene. Ja, selvfølgelig. Men En ting på det hele, men i virkeligheden bare på... Ja. Måske særligt på den situation. Skål, skal vi ikke lige skåle på det? Jo, men det fede var jo, at lige efter, at de havde taget ham, så kunne Helge, eller kunne Buddy jo sige, at Helge, de havde jo stormet ind til Helge på samme tid. Så ham er der helt styr på, og så havde de jo også gået ind ved Kasper, altså Gittes søn der på samme tid. Så ham har de også. Jeg fik jo øren. Jeg har lige fået en lille besked fra Buddy. Ja. Med stor ros til dig. Ja. Det er jo bare, hvis du overvejer at skifte job, så skulle du bare sige til. Okay. Men det var egentlig både det, men han skrev jo egentlig for, at vi ville høre om, hvis vi havde flere. Det er oplysninger omkring Michelle. Ja.
Men vi har jo ikke mere, end han allerede vidste i forvejen. Jamen, han havde vel egentlig kun en mistanke, ikke? Jo, men de har bygget en hel del op. De har jo bare ikke rigtig kunnet bevise det indtil videre, men nu sidder hun sgu varetægtsfængslet. Nå. Men må de da Hun røg ind på samme tid. Nej, men så må de da have noget, trods alt. Ja. Og ikke bare varetægtsfængslet. Nej. Men selvfølgelig bygget sammen med noget af det, vi har oplevet. Ja. Nå. Det kan være, at de har fået noget fra Kasper på hende. Fordi de har arbejdet sammen. Ja. Fordi, i hvert fald mit gæt jo. Ja. Det kunne være den vej. De er faldet som fluer nu. Nå. Ja. Jeg er også klar til at falde om i... Hold kæft, Maria, mand. Skål. Skål. Men jeg må rose dig. Godt arbejde. I lige måde, Thomas. Virkelig godt arbejde. Er det sjovt at være i Zürich? Zürich betaler huslejen. Ja. Har du ikke lyst til at skrive noget mere? Har du ikke lyst til at skrive igen? Og regner med, at vi skal lave den her sammen, ikke? Det kommer fandme an på, hvad du skal lave den igennem. Hvad mener du? Men du skal ikke tilbage på avisen. Hvad tænker du? Jeg tænker bare, Maria, du har så meget mere at komme efter. Lige nu, ja, så rider du på bølgen. Så vil Lars have, så er du den store, men lige om lidt, så kommer du til at sidde og skrive det samme, som du har gjort tidligere. Og hvis du vil det, så er det fint. Men hvis du gerne vil noget mere, så skal du ikke være der. Det ved du også godt selv, tror jeg. Så slipper du også for Markus. Hvem fanden gider at høre på ham? Hold kæft, hvor er det irriterende, mand. Ja, det er han faktisk. Dumme svin. Men der er en ting, du skal være opmærksom på. Dit liv er forandret fra nu af. Det kan godt være, at du lige har reddet bølgen af nu, men det forsvinder aldrig. Og du kan lige så godt vente til at kigge dig over skulderen. Så siger du ja. Hvad skal jeg sige? Ikke så meget. Tag dig en lur. Ja. Snak med en psykolog i morgen. Hvad med dig? Hvem skal du snakke med? Nå! Skal du ikke rydde op, som du sagde? Ej, jeg skal lige have en øl eller to. Skal du ikke med? Er du sikker? Jeg skal ikke falde af søvn, hvis jeg... Nej, det er jo netop det, man ikke gør. Skal du ikke hellere... Hører ikke sådan, om du kan hente datter på skole eller noget? En ting ad gang, Maria. Nå. Skål. Jeg er færdig. Skal vi gå? Ja. Jeg har betalt. Har du betalt? Eller vil du drikke ud? Jeg går i hvert fald nu. Men Thomas? Ja. Tak. Selv tak. Fornøjelse. Jeg tager bare resten der, ikke? Jo, vi ses. Maria, vi ses. Vi ses. Hej. Pas på dig selv. Lige måde. Det mener jeg. Mere end nogensinde måske. Ja. Vi ses. Hey. Hej. Hej, hvad så? Kan du hænge sammen? Nej, det er godt nok lige før jeg ikke kan. kan. Det går, kan jeg forstå. Ja, for satan. Jeg er værre her til morgen jo, men altså... Eller til Ja, jeg synes, de andre lige, fordi jeg snakker lige med de andre der. Jeg synes, det er vildt. Det går jo over historien her på stedet. Det er dybdegående journalistik, som man siger, ikke? Jo. Kommer du ind, tænker jeg. Det kunne være fedt lige at få den skrevet med det samme, mens det er varmt, så de kan... Jeg kan faktisk godt se den koge ud på forsiden i morgen. Ja, det kan jeg kan ikke. Jeg skal sove. Jeg har ikke sovet 2 døgn. Det kan jeg simpelthen ikke. Nej, altså jeg kan knap nok hænge sammen. Ja, men jeg vil jo gerne have, at vi kan bevare aktualiteten i det. Det er jo det brand, vi er ved at slå op lige nu, på os, blandt andet jo skabt af dig. Det er jo, at vi er derude, vi får det, og dagen efter læser vi det. Det er ikke noget med 3 dage senere, og sidste uge der så vi. Altså det er den der friskhed, som vi er ved at...
Du skal ikke bekymre dig om hverken friskhed eller aktualitet eller noget som helst i den her historie. Den kommer til at rydde samtlige nyhedsflader. Det kan jeg love dig for. Men jeg skal ikke noget nu. Altså. Nej, okay. Men så har jeg håneret med sådan en flopper, ikke? Jo, og ellers så må en anden chefredaktør jo få den, når jeg går derhen. I hvert fald, jeg går hjem i seng. Vi ses, ikke også? Hej. Hej. Nå, nu er det ved at være tid til party. Skal jeg tænde? Ja, ved du det? Har du kaffe med noget? Ja. Vil du have det? Ja, tak. Bare en squeeze. Ja. Det skal jeg så have med at give. Og jeg får så meget af det. Det er lidt voldsomt, altså. Skal vi snart have købt noget mere? De nye skruelåger er de irriterende, dem der man ikke kan tage dem af. Ja. Jamen, Det er jo meget smart, men altså. Nå. Efterforskningen af sagen om svindel i den danske shippingvirksomhed Berg Shipping fik i dag sin foreløbige afslutning, da der var første retsmøde i landsretten. Sagen begyndte, da en journalist ved et tilfælde fik viden om salg af containerkoder i Berg Shipping. Flere personer fra Danmark og Estland er på anklagebænken, og anklagemyndigheden forventer, at sagen vil tage flere måneder. Tænk det et år siden. En ny politisk aftale skal sikre samme regler og krav ved en sygemelding. Ved du hvad? Det minder mig faktisk om. Jeg fik noget af din post. Nå? Forleden dag, eller ikke noget. Jeg fik sådan et postkort, som er til dig. Nå? Apropos Estland. Nå? Ja, her. Bare lige lidt højt. Jeg har både ting. Ja, hello Maria. We never forget. Du har lyttet til Containerkoden. Hvis du kunne lide, hvad du hørte, kan du støtte via MobilePay på 33 72 AV.